Hej folkens, jeg vil lære jer, hvordan man tegner en mand. Jeg starter lidt med øjenbrynene her. Og vi laver lidt andet. Og så for at det er sådan lidt buet. Og så laver vi lidt øje her. Sådan her. Det blev lidt handicappet. Nå, fuck det. Det er lige meget. Så, når jeg har den til at se sådan her ud, så cirka. Det er lige meget, hvordan øjnene ser ud. Så lige nu bare, han har lukket øjnene. Så går vi sådan her. Og sådan her. Så ser den sådan her ud. Så laver vi en øjne færdig. Så laver vi 2 sorte prikker. Så nede i venstre hjørne. Så den kommer til at se sådan her ud. Så tager vi tegner her. Der er en næse. Og så skal vi til at tegne en mund. Så er den sådan her. Tegner vi lige en glad mund her med en tunge i. Den her. Så når den ser sådan her ud, så skal vi til at farvelægge den. Jeg skal lige have en hudfarve. Sådan. Så tager vi hudfarve og farve. Vi kan lave sådan et eller andet sted for tungen af. Lave sådan en sort streg rundt. Og så ud til siden. Sådan der. Når den ser sådan ud, så kan I så begynde at farvelægge. Det var lige noget, jeg havde glemt. Så farvelægger vi lige her. Det er lidt irriterende, det papir her. Men ellers så kan I jo farve ansigtet for alle andre farver. Brun, lilla, sort, lav mere. Skal lige huske op i hjørnet. Laver den ligesom bue. Sådan her. Sådan der. Farver lidt videre her. Jeg stopper lige videoen en gang, indtil vi er færdige. Og hej folkens, eller hvad vi nu siger. Så er jeg tilbage, og så har vi lige fået farvet det hele færdigt. Eller farvet huden færdig. Så skal vi til at lave, eller farve tungen. Men det vil selvfølgelig være rød. Så maler vi lige den rød. Så skal vi tegne øjnene. Så tager vi sådan lysblå. Og I skal ikke trykke særlig hårdt. Eller I skal ikke engang trykke. I skal bare lige have den blid. Eller hvad man nu skal kalde det. Ting. Og så male ude i de 2 sider. Ikke ind i midten.
Og ellers så kan I lave en med skæg og sådan. Og det var det. Det var hyggeligt at tegne med jer.